Jeg vil også gerne lige starte med at byde jer velkommen, og også byde dem fra WHO velkommen, dem som kommer for at dele deres specielle viden, og også noget viden, som vi skal bruge i samarbejdet, og det er utrolig betydningsfuldt. Og det er meget vigtigt for, at vi ikke gang på gang skal genopfinde den dybe tallerken. Så der er jeg meget taknemmelig for, at de vil deltage og hjælpe i samarbejdet med deres viden. Og det er måske nogle områder, hvor vi føler, at vi måske godt ved noget, men der kan være noget mere forskning og videnskabeligt bag, som vi har brug for. Og også tusind tak til styregruppen. Ja, alle inden arbejdet gik i gang, men også da det gik i gang rigtigt, så har I været rigtig gode til hele tiden at lade mig opdatere mig og sørge for, at jeg følger med i arbejdet. Og det har været meget betryggende for mig at vide hele tiden, hvordan arbejdet foregår, og også kunne se jeres gode arbejde, og hvor meget I giver. Så som nærlæggersøg, er det utrolig betryggende for mig at kunne se jeres engagement i arbejdet. Og så også de forskellige forskere, der har deltaget, også fra her i landet, vil jeg gerne sige mange tak. Som Nick han startede med at sige, så er en af mine forslag, at vi kigger på ikke den nærmeste fremtid, men vi kigger længere ud i fremtiden, og vi bruger begrundet og bevisbegrundet viden omkring det her emne og arbejder ud fra. Og når vi begynder at arbejde inden for politik, så begynder vi alle sammen at blive eksperter på området, selvom vi overhovedet ikke ved noget om det måske. Og vi i hvert fald slet ikke er eksperter. Så derfor er det rigtig vigtigt, at vi lytter åbent til dem, der fremholder her, så vi på en åben måde også forstår, hvad det er, de siger, og får bedre viden omkring emnet. Alkohol er blevet drøftet gennem mange år, og der er også mange, der har gjort noget og prøvet at gøre noget med hensyn til det politiske omkring alkohol, men det er et problem, der er svært at gøre noget ved. Alkohol styrer samfundet så meget i dag, at når det er lønningsdag eller lønningsperiode, eller når det er den periode, hvor man får penge tilbage i skat, så ved man i nogle bestemte institutioner og virksomheder, at der skal være flere personale, der skal være flere politifolk, der skal være mere personale i sundhedsvæsenet, fordi man ved, at folk skal være fulde i den periode. Så på den måde tilpasser vi samfundet til alkohol. Er det virkelig sådan, vi vil fortsætte? Som et eksempel også derudover. For eksempel i nogle kommuner, så vælger de at lukke for alkoholsalg på børnenes dag, for at tænke på børnene og sætte børnene først på den dag. Er det kun en dag om året, vi skal gøre det? Vi så for eksempel i coronaperioden, da der var lukket for alkoholsalg, hvor meget det betød for eksempel politiets arbejde blev meget mindre, men også sundhedsvæsenet. Så den der tilpasning, vi hele tiden gør, den måde, vi hele tiden prøver at tilpasse os, det ser jeg ikke som, at det skal fortsætte ud i fremtiden. Vi starter et arbejde nu, der skal være basen for at skabe et stærkt samfund. Vi bliver nødt til at gøre nogle ændringer. Vi ved i dag, hvor mange børn, der er ramt. Hvor mange børn, der lever med konsekvenserne resten af deres liv. Den viden, som vi har, lad os bruge den. Lad os bruge den som grundlag for vores videre arbejde ude i fremtiden. For eksempel med, hvordan vi gerne vil have politikken skal se ud omkring det. Da jeg først begyndte at arbejde inden for politik,
Og når vi så drøftede forskellige problematikker eller alkohol, var meget af det, jeg hørte, at nogen, der var blandt andet en, der sagde til mig, da vi var børn, kunne alle se, hvordan vi levede. De kunne se, at vores forældre var alkoholikere. De kunne se, hvilke forhold vi voksede op under, men der var ingen, der gjorde noget. Vi blev ikke hjulpet, selvom alle så det og vidste, hvad der skete. Det var noget, der satte tankerne i gang hos mig. Og det viser os, hvor vigtigt det er, det her med at gøre noget og handle på noget. Og det viser os, at vi skal ikke have en politik, der ændrer sig eller skal ændres hver 4. år. Hvis vi skal ændre på det hver 4. år, så vil de fordele ikke være vedvarende. Det vil egentlig bare være spildt arbejde. Så derfor så håber jeg, at os, der sidder med det her arbejde nu, der sidder med hensyn til lovgivning, men også med det politiske og de forskellige partier, at vi tænker på, hvordan kan vi gøre den største impact? Hvordan kan vi gøre den største forskel? Hvordan kan vi drøfte på en åben måde? Vi har ikke råd til, hvad vi mister i dag på grund af alkohol. De ting, vi mister, har en alt for høj omkostning. Med alle de mennesker, vi mister, det har vi ikke råd til. Børn, som på forskellige områder måske oplever et handicap på grund af alkohol, det har vi ikke råd til. Og man kan måske tænke, den måde, vi kører tingene på i dag, det kunne sammenlignes med en spand, som vi bruger at fylde op med vand, men der er hul i bunden, og hullet i bunden bliver bare større og større. Så hullet i bunden af spanden skal lukkes først, før man kan fylde spanden op med vand. Så derfor er det ikke nok at sige, at det er hver enkelt persons ansvar. Hvad skal vi bruge sådan et udsagn til? Kan vi ændre andre mennesker? En person, der er blevet afhængig af alkohol, har en grund til det. Der har muligvis oplevet noget i deres barndom, som vi ikke kan gå tilbage i tiden og ordne og fikse for dem. Men dem, der har oplevet de ting, der kan vi give dem muligheden for at få hjælp. Men vi kan også gøre det, at vi skal prøve at stoppe problematikkerne i starten. At det ikke bliver ved. Så derfor er det meget ønskværdigt og meget vigtigt, at vi har en politik, der er vedvarende og en, der kan holde langt ud i fremtiden. Og jeg glæder mig til at høre jeres input, og jeg glæder mig til at høre de forskellige oplæg, som vi skal høre til det her seminar. Det er nemlig ikke kun politikernes arbejde. Det er noget, vi alle sammen skal tænke på. Hvordan er vores syn og holdning til alkohol? Der er måske mange, der har et godt syn på det, og fornuftigt syn på det, men dem, der misbruger alkohol, eller ikke har et sundt forhold til alkohol, de er alt for mange. I 2016 har man tal på, hvor meget det kostede samfundet direkte. Og de sidste tal var 250 millioner på et år, som vi brugte. Der var direkte alkoholrelaterede problemer. Hvad så med alt det, der ikke er direkte alkoholrelateret? Så tænker jeg, at det i hvert fald mindst er dobbelt så høj omkostning. Så det viser allerede der, at der er brug for handling. Og der håber jeg virkelig, at vi alle kan være åbne, vi kan bidrage, vi kan høre alt, og at vi kan lægge forskellige faste holdninger bag os. Og vi kan kigge på målet og holde os til den viden og de fakta, vi har. Vi bliver nødt til at give slip på de ting for at skabe et stærkt samfund. Og tak, og jeg glæder mig til de næste 2 dage.
Ja, agadim qoyanak nikibat.